Efter at have holdt vælgermøde i Ilulissat arrangeret, og vi begynder nu vælgermødet i Sisimiut. Vælgerspørgsmålene skal vi have fået svar på. Kandidaterne er velkommen. Og ikke mindst jer, der følger siger, men ikke mindst velkommen til seere og lyttere. Kandidaterne til Inatsisartut fra 7 partier, og jeg er parat til at svare på spørgsmålene. Inden vi kommer til spørgsmålene, har hver parti mulighed for at introducere sig selv. Og det første fra Demokratiet, Rakel Ingemann. Jeg hedder Rakel Ingemann og stiller op til på vegne af Demokratiet. Jeg skal sige, at Grønland skal være økonomisk, socialt og selvbærende. Jeg ved godt, at det ikke er nemt mål, men jeg ved også, at vi kan nå mål. Og at man lader sig forsørge, at det offentlige skal være på det mindste. Men der er også mange, der lader sig forsørge af det offentlige. Vi skal opdrage vores børn til at være selvstændige. Og vi skal arbejde med børnene, hvis vi skal sikre vores fremtid. Og så det næste, det er Nalerak Banak Olsen. Jeg hedder Banak Olsen fra Sisimiut, og jeg er 62 år. Og Nalerak tror på demokratiet, fordi at det er grundlag for vores fremtid, og det skal vi bestemme. Og Nalerak tror på, at bæredygtigt udnyttelse er vejen frem. Nalerak lægger vægt på demokratiet, og det skal gælde for hele Grønland, og vil vi arbejde for jer alle sammen. Så dig vælger godt valg den 6. april, og husk Banak Olsen fra Sisimiut. Og det næste er der Sut Aqaluk Jeremiasen. Vi vil udvide demokrati i Grønland, og politikerne skal ikke styre oppefra. Så arbejder vi på, at den obligatoriske pensionsordning skal udfases. Og vi ønsker også, at der er afstemninger om uran. Og musik skal vi udvikles til at være hvad det er. Og fra der vil vi udvikle musikken som et erhverv. Vi er nødt til at styrke vores skolegang. Og der er nogle af skolebørnene i andre steder, som bliver sendt hjem, og desværre er det sådan, at de nogle gange koster
menneskeliv. Og så endnu et Ataqatigiit, Mimi Carlsen. Tak. Mine medborgere, jeg inviterer til samarbejde. Grønland hvis vi skal udvikle Grønland på en troværdig og vi samarbejder, skal vi alle samarbejde om det. Vil vi styrke Grønland, børn, handicappede og ældre skal vi arbejde for. Og fagfolk omkring disse områder skal også udvikles også. I sundhedsvæsenet skal man behandle alle syge, både fysisk og mentalt og psykisk syge. Vores værdier i samfundet vil vi udvikle. Nu er der retorneret ved til Skårekitsop. Tak for velkomst til Sisimiut. Halvvejs gennem vælgermøderne er det uklart, hvordan man vil udvikle Grønland. Nu er der retorneret har mål som, at livsvilkårene skal forbedres. I valgperioden vil vi arbejde for at forbedre folks liv, og at vi skal bruge kræfterne på det. Og vi vil også udvikle Grønland ud fra dets muligheder. Og godt valg. Og det næste samarbejdspartiet Stine Marie. Samarbejdspartiet lægger vi vægt på uddannelse. Siumut har meldt ud, at vores sprog skal være to. Det er grønlandsk og engelsk. Man vil ikke mere bruge det danske sprog, og det siger vi nej til. Fordi at hvis vi kun skal lære kun engelsk, vil det være meget vanskeligere at søge uddannelse i England, og det vil koste meget. Og der er helt andre muligheder i England også. Så rigsfællesskabet skal vi udnytte. Og vi samarbejder i rigsfællesskabet, kan vi udvikle Grønland mere. Og så det sidste. Siumut. Han er flasher. Tak. Kære seere, vælgere og førstegangsvælgere. Siumut er det parti, der arbejder for det mindst bemidlede og fiskere og fangere, og arbejder for, at folk, der har behov for hjælp. Og vi lægger slædesporet i vores vej fremad. Siumut har haft generalforsamling her i efteråret, der har fået en ny formand. Siden Siumuts oprettelse, etablering, har man arbejdet efter sine råd ved at vælge Siumut. Vil du sikre din fremtid? Godt valgt den 6. april.
Dermed, der partierne har introduceret, kommer vi til spørgsmålene. Den første spørger er Dorthea Isaksen. Hun har sendt en video. Under vælgermødet er der mange floskler. Derfor vil jeg høre, at hver enkelt parti, hvordan man vil udvikle Grønland økonomisk, hvordan vi arbejder for det, hvilke muligheder er der for økonomisk indtjening, og hvordan vi nedsætter de offentlige udgifter, for eksempel den store administration, der er. Og landskassens indtægter og så besparelser er spørgsmålet. Vitus Ryakitsuk er den første. Vitus, hvilke mål har I for, at som landskassens indtægt i erhvervene har vi peget på som det vigtigste fiskeriet, fangst og mineindustrien. Og fiskekvoterne og de udnyttede arter her i dag. Og i stedet for at lade mulighederne for indtægter, fordi at vi vil arbejde for, at det bliver udnyttet. Hvis velfærd og hvis vi ikke har råd til velfærden, kan vi jo komme videre. Det er derfor, at vi har en klar udmelding om, hvad der er muligheder der er. Hvad med besparelser? Hvilke muligheder der er, hvis de skal have besparelser? Hvor skal I så spare? Det er selvstyrets store administration, og kommunerne skal også styrkes. Og de store kommuner, som allerede er for store, skal også blive mindre. Vi skal revurdere struktureringen af kommunerne, hvis vi skal sikre nærkommunitet, og hvis kommunerne skal have lige muligheder for udvikling. Og man kan ikke komme uden om, at man skal styrke kommunerne. bør nævnes, at fisk man burde tilpasse fiskeri her, samt øge værdien i indhandling af fisk. Vi burde også skabe forbindelse i salg af fiskeri, ikke kun i Danmark, men også til resten af verden. Og vi bør også have en arbejdere, der er fastboende her i vores land, så det ikke kommer nogle arbejdere udefra. Sundhedsvæsen, vi har udgifter på 1,5 milliard i sygehusene. Det vil vi ikke spare på økonomien
Men vi vil bruge det til nogle det giver mere værdi i vores hverdag. Jeg tænker på indkomst. Hvilke andre muligheder? Du nævnte udefrakommende arbejdere. Der er stadigvæk begrænset uddannet her i vores land. Hvordan kan man få bedre muligheder her i Grønland? Jeg synes, det er en del uddannet, som vi ikke benytter godt nok. Vi har flere uddannede folk her i for eksempel Agumit, Royal Grønland, trawlere. Har vi også nogle udefrakommende arbejdskraft, som vi kunne have byttet ud med fastboende. Og med hensyn til indkomst kan vi også overveje minedrift, hvor man kan have indkomst til op til 70 millioner kroner. Det er også det, vi tænkte på. Uden det mindste, uden at inddrage uran. Næste er det sødt. Hvorfra vil I skaffe indkomst? Det bliver blandt andet nævnt, at udefrakommende kritiseres. Udefrakommende arbejdskraft kritiseres. Historien viste, at i vores verden er det bedste muligheder i erhvervsarbejde et fællesskab her i verden, hvor man bytter erfaringer. Ikke mindst det har kostet dyrt, at sagsbehandlingen har været meget indskrænket her i Grønland. Og hvis vi skal kunne udarbejde ud mod verden, vi bør have det som et ansvarsområde, at kunne tage ansvar for indhandling og drive virksomheder i forhold til at skaffe indkomst her i Grønland. På den måde kan vi også udnytte en del arbejdskraft. Hvorfor vil vi ikke bruge næste er Inuit Ataqatigiit. Hvad er jeres visioner om indkomst? Som nævnt er det meget vigtigt for os fra Inuit Ataqatigiit med hensyn til fiskeri, at ikke kun forberedt fisk skal prioriteres, men at vi også fokuserer på at have lyst til at udvikle grøn energi. På den måde også for forhandlet fisk ude i verden. Ser vi muligheder i, og med hensyn til indkomst, og er vores vision mere stabilitet, hvor vi med hensyn til, man skal også tænke på, at det tøj, vi har, er noget, der er skaffet ud fra verden. Og det er altså det, I tænker på som indkomst. Ja. Vi synes også som indkomst i minedrift, som vi selv har skaffet, som vi selv har udviklet, og som vi kan videreudvikle med hensyn til minedrift, skal foregå med grøn baggrund, hvor fastboende er det arbejdende,
Og i stedet for at hente arbejdskraft udefra, så skal vi selv skaffe indkomst. Skabe indkomst. Hvorfra kan vi spare? Hente sparelser. Vi plejer at bestille udefra. Vi skal benytte de uddannede her i vores uddannede her, som er fastboende i vores land, i stedet for at hente uddannede udefra. Og vi skal blive bedre til at kunne udnytte ressourcer her i vores land. Vi har jo ikke nogen træer her i vores land, derfor så er det meget godt at kunne benytte naturressourcer her i vores Grønland, for eksempel sten, siumut, visioner om indkomst. Tak til Dr. Isaksen. Spørgsmålsstilleren. Fra Inatsisartut er der en bekendtgørelse. At vi har sat for lidt værdi i det i salg af i 2021 i efteråret skulle det ellers have været en fremlagt og bemidlet på 5 millioner. Og vi håber, at det vil blive aktuelt. Det følger rigtig meget i vores og det tvetydige betydning burde fjernes, hvor man med en afklaret rute eller tilgang kan uddanne sig til at forhandle med klare rammer. På den måde så bliver man bedre til at kunne indhandle samt handle lige med resten af verden. I vores land er vi nærmest det eneste, der kører med 2 sprog med hensyn til administrativ tilgang, administrativ arbejde. Derfor så bør det fremme at have et sprog i administrativ arbejde, ligesom Færøerne. Vores vision med hensyn til indkomst. Vi burde begynde. Det skal begynde fra en person og udvikle sig derefter. Det handler om uddannelse og velfærd. Der har været en tiltag, som er blevet opstartet, der har kostet en del midler, og som ikke har kunnet bruges aktuelt. Som indkomst kan jeg nævne som et eksempel. Lige et øjeblik. Flere for eksempel indkomst ved at åbne fiskefabrikker eller indhandling af fisk ud til verden. Som sidst kan du lige spare
Det bliver svar på besparelser. Forvaltningskommissionen har vi ikke behov for. Det bør stoppes for at udvikle befolkningen. Vi kan ikke kun skabe forskellige afdelinger, som demokraterne havde sagt. Tilrettelæggelse tager udgangspunkt i selve personen, i mennesket. 12,6% er hævet i løbet af 10 år i Demokraterne er de sidste til at svare på spørgsmålet vedrørende indkomst. Tak for dit spørgsmål, Dortia. Ud fra det, jeg kan høre, er vi alle sammen enige, at fiskeri og dennes ordning og minedrift er god indtægtskilde. Derfor så kan man også udvikle turisme yderligere. Derefter kan jeg nævne besparelsesområder. Vi bør tage ansvar alle sammen, også som personer. For eksempel apport, som plejer at koste millioner om året, kan man hente besparelser fra. At det administrative drift, som blev kan bespares med 1%, hvis apporterne skal mindskes. Hvad kan I så gøre? Hvis vores land skal blive mere selvstændig, så er vi nødt til at tage udgangspunkt i at selv tage ansvar som person. Alting er gratis nuværende, hvor præventioner og kondomer og andre er produkter er gratis. Det er din næste spørger, og vedkommende har alderspension og huslejen er blevet højere og højere. Vi har boet i vores lejlighed i vores hus i 50 år, og ikke kun med hensyn til os selv, men det er også på vegne af så mange andre. Efter at have fået alderspension, så er det blevet meget dyrere med huslejen, også med hensyn til elforbruget, og det passer ikke mere til vores alderspension, og huslejen bliver dyrere og dyrere. Alle partierne var synes at hvilke muligheder hvad vi arbejder med for at forbedre de ældres vilkår. Det er at hjælpe til pensionisten, Civilretteligt Institut som det første. Hvordan vi forbedrer de alderspensionisternes livsvilkår. Jeg er meget berørt af det spørgsmål, og som arbejder i Kommune Guldesund. Og hun skal leve i 23 kroner for om dagen. Alderspensionisterne skal man fokusere på. De har arbejdet hårdt hele livet,
Og når det får alles pension, så det er som om, at det bliver smidt væk. Deres skattebetaling skal stoppes. Og det næste, demokraterne, det næste, hvordan vi forbedrer alles pensionisternes vilkår. Masser, tak for det spørgsmål, og det er forståeligt. Fra demokraterne vil vi arbejde for, når alt andet er sat på plads, at vi regulere alderspensionerne. Jeg ved, at sidste år så vi nej til regulering af alderspensionen, og grunden til det er, at det ikke er struktur eller arbejde. Man har ikke forberedt sig rigtig godt nok, uden at det vil hjælpe de alderspensionerne. Så vi er nødt til at forberede det grundigt, for at det kan få den virkning, det har tiltænkt. Hvad vi gør, er der synd. Det er ikke, at der synd bliver kaldt af det ældres parti, og det er rigtigt nok. I mange år har vi meldt ud, fra 2018 har han, Sivako Halman har fremsat forslag, og hver eneste gang er det blevet nedstemt. Det er meget mærkeligt, at man har sat sat op som valgemne hver eneste gang. Og så at når der kommer forslag, så siger jeg, når der kan næste stemmer det så ned. Det skal ikke betale, det skal ikke betale skat mere. Vi kan ikke blive ved med at nedprioritere det ældre, og vi er der sødt arbejde for det ældre. Solidaritetsinstituttet og der sødt siger, at det ældre ikke skal betale skat mere. Vi vil godt samarbejde om for at finde den bedste vej, og vi vil gerne snakke om det er den bedste vej. At vi ved godt, at når lønningen bliver for højt, så får det virkning for andre områder, og huslejerne bliver blandt andet for højt. Vi har været ude for, at de forskellige tiltag har virkning, også på andre områder. Vi skal samarbejde med de nordiske lande omkring løsninger af hvilke muligheder der er. Og det ældre boliger, selvom kommunerne sørger for dem, og selvstyret skal samarbejde mere om at der etableres flere ældreboliger, sådan at de ældre kan også bo i billige lejligheder. Og så der kan der nej. Solidaritetsinstituttet og demokrater siger, at det ikke skal betale skat mere. Hvad vi nu hvilke muligheder er der? Vi skal først hente penge, tjene penge. Hvis vi skal have, når vi ikke har råd til de mange forslag om forbedringer,
Vi skal udnytte de levende og ikke levende ressourcer mere, og det er derfra vi skal hente flere penge. Med hensyn til det ældres vilkår, der har været reorganisering af for at de ældre kan få flere indtægter, men det er ikke nok. Det er ikke kun de ældre, der har svært ved at få dagen til at få råd til dagen af vejen. Og hvis vi ikke sætter avanceloften, så kan vi ikke få billigere varer. Og det næste, det er brændsel. Med hensyn til brændsel, så er det blevet styret af Polar Oil. Siumut, hvordan vi forbedrer de ældres vilkår. Her i foråret, der skulle der behandles grundigt. 60.000 til den ene part, og så får det ægtefæller for derudover få ekstra, og så det enlige mere. Vi skal undersøge mulighederne rigtig bedre, fordi at det skal ikke være sådan, at når man forbedrer noget, så er der andre områder, der trækker det ned igen. For eksempel har vi nedsat selskabsskatten, har vi nedsat, men ikke det er aktionisternes skat. Så vi skal samarbejde om at forbedre de ældres forhold. Tak for det spørgsmål. Vores valgoplæg fra Nalarak, det er, at man revurderer hele pensionsområdet. Det er rigtigt, at de ældre, der bor i egen bolig og har levet der eller boet der i mange år, og så bliver deres højere og højere. Og Nalarak har også den udmelding, den der bor i blokken, der giver det til beboerne, fordi at de har allerede betalt for dem. Og vores valgoplæg fra Nalarak er også, at de penge, som man har til rådighed, hvor meget skal de, hvilket niveau skal det være på, hvis man skal kunne, hvis man skal have råd til at få til de daglige fornødenheder. Og så vi skal se på fattigdomsgrænsen skal vi have sat på. Det næste spørgsmål er Jørgen Enoksen. Og med hensyn til sundhedsvæsenet, om at forhøjelse af skatten til med 1%. Når man er syg af kræft i Færingerne og Grønland boet sammen, og har vi snakket med, det er, at man forhøjer skatten med 1%, sådan at det kan bruges til sundhedsvæsenet. Selvom der er nogen, der har fremsat dette forslag, hvad mener I om det? Det er med hensyn til sundhedsvæsenet, og man ikke kan forhøje skatten med 1%.
hvad vi gør, hvad siger I til det fra nej. Hvert år, der forhøjer Inatsisartut bevillingen til sundhedsvæsenet med 50 millioner kroner hvert år. Med hensyn til kræft, behandlingerne har vi forskellige. Selvom jeg kan forstå det grundlæggende, har vi allerede i gang forhøjet vores bevillinger til sundhedsvæsenet. Man er nødt til at undersøge, hvad vores skattebetaling går til. Befolkningen ved ikke, hvad der skattebetaling skal gå til, og vi er nødt til at bede Danmark om hjælp med hensyn til at forbedre sundhedsvæsenet. Der foregår en undersøgelse af sundhedsvæsenet. Lad os vente til arbejdet er færdigt. Demokraterne. Skal skatten forhøjes, som skal gå til sundhedsvæsenet, hvor vores naalakkersuisut Anna vist området meget grundigt. Og hun har i gang sat en nøje undersøgelse af kræftområdet. Det er derfor i Tasiilaq nu også simuleret over ASEAN og i Løsset. Og der har man fået maskiner til undersøgelse af kræft. Jamen, jeg kan ikke sige, om vi skal forhøje skatten med hensyn til, for at kunne bruge det til kræftbehandling. Og når vi foretager besparelser, så kan vi sagtens bruge til kræftbehandling. Jeg mener ikke, at skatten op. Vi kan få mere fra rigsfællesskabet. Vitus sagde, at vi lover, men altså vi har allerede penge til det. Det vil sige, at I siger, at skatten ikke skal op. Hvad siger I nu, er der ret til det? Nej. Nu er der ret vi har forhøje. Vi ikke forhøje skatten for at bruge det til sundhedsvæsenet. Vi at prioritere de midler, vi har. Så skal vi se sundhedsvæsenet som det vigtigste, fordi at vi har en sund beholdning. Men vi er åbne for, at der sker undersøgelser. Men det vigtigste for os i prioriteringen, det er det vigtigste, at befolkningens sundhed og så sundhedsvæsenet. Og så hvad siger I, Nalarak mener, at sundhedsvæsenet skal genvurderes. Man bruger 1,5 milliarder kroner til sundhedsvæsenet. Det kan ikke være rigtigt, at sundhedsvæsenet ikke kan få hjælp fra Danmark. Det spørgsmål, det vil sige, at skatten ikke forhøjes, men vi er nødt til først at finde ud af, at hvilke områder vi kan spare.
Vi skal til at afslutte første afdeling, og om 10 minutter så begynder